Byg din drømmebolig i landlige omgivelser. Med udsigt til grønne marker sælges parcelhusgrunde i Nordrup ved Ringsted fra kun 250.000 kroner, bare 50 minutter fra Rådhuspladsen i København. Byen Nordrup er samlet omkring den gulkalkede kirke sammen med skole, børnehave, sportshal og har et godt aktivt foreningsliv. Se mere på ringsted.dk/grunde-til-salg.